Prisoverrækkelser er bare dejlige. Derfor vil vi gerne kåre årets ting, der er mest i vatter. De nominerede er Julie Sammenberg med karklud på, Høje Tostrup og Jason Watt. Og vinderen er Høje Tostrup. Hvis du gerne vil have mere award, så kan du se MTV Europe Music Award 2012. I år foregår det i Frankfurt. Se det på fredag kl. 21.30.